regner med. Fedt, tak. Så er vi snart i København nu, og så skal vi derude, hvor det bliver holdt festivalen. Der, hvad hedder det, der bor min mormor faktisk meget tæt på. Mormor Ulla. Jeg glæder mig. Jeg ved faktisk ikke, Christian, hvem er det, der kommer og spiller til festivalen? Spiller? Ja, spiller. Altså musik altså, og sådan noget. Computer? Nej, musik. Musik? Ja. Jo. Vi skal ikke til Roskilde Festival, det er ikke det, du siger. Nej, det er sgu da ikke Roskilde. Det er sgu da godt, det ikke er Roskilde. Jeg siger det ikke lige. Det er et computer- og LAN-festival. Det er ikke... Er det LAN? Ja, der kommer ikke musik. Så hvad er der ikke? Der er ikke musik. Så skal man have computer med? Ja, har du ikke det med? Nej. Tag du pis på mig? Jeg har bare dyn med. Kasper. Du har ikke også taget til det, eller? Nej, det kunne man købe derude, sagde jeg. Hvad hedder det, kan man ikke... Vi skal lige forbi min mormor. Ja, det kan vi godt. Så låner jeg hendes computer. Okay. Har hun en computer? Ja, det tror jeg da. Okay. Nå, vi skal nu. Så sætter du lige bøssehårdt, hva'? Hvad? Så sætter du lige bøssegarnet. Nej, jeg sætter bare med det. Ja, okay. Så vil jeg være med mormor Ulla og få hentet med hendes computer. Hun var ikke så glad for det, men så hapser jeg lige den. Men hvad hedder det? Så det er jeg troede... Du skal lige huske, at den skal være tilbage inden klokken 3, Kasper. Nej, ikke i dag. Først på søndag. Nå, okay. Eller sagde hun i dag? Jeg tror, hun sagde i dag. Det var i hvert fald det, jeg hørte. Ja, men det er godt, hun ved ikke, hvor vi er henne. Nej. men vi skal... Hvad hedder det? Vi skulle ikke så ikke... Jeg havde regnet med dig over musik og sådan noget, men... Det er der ikke. Nej. Men så skal vi i hvert fald spille computer. Nu, fald, vi skal spille computer, og jeg filmer alle dagene stadigvæk. Så I skal bare glæde jer. Prøv at se, der holder en monstervogn derovre, Christian. Mm. De er nogle pækhoveder jo, fordi de vil ikke give mig noget, og de vil ikke lade mig, at jeg er. Okay. Så er vi kommet indenfor, og jeg har fået sådan et YouTube-star. Rigtig fint på den, hva'? Så jeg kan købe den kun til 5.000. Hvad så? Jeg står lige og snakker med Gix om noget med computer. Hvad så? Nå ja, okay, jeg filmer, hvad? Okay. Bare snak videre. Så havde jeg så... Kan du ikke lige... Hvor går I hen? Vi skal bare lige på toilet. Nå, okay. Så er jeg kommet ind her, og det er rigtig hyggeligt lige nu. Der er ikke nogen mennesker. Og Gix, han sidder og livestreamer her. Kan I høre mig? Kan I høre mig? På stream. Kan I høre mig? Så der er rigtig gang her, og folk de er ved at sætte op og sådan noget. Og jeg så lånt min mormors computer, fordi at jeg havde så misforstået konceptet lidt, kan man godt kalde det. Jeg troede, det var en festival men med musik og sådan noget, men ja, det var det så ikke. Men yes, jeg venter bare lige på, at Brian han kommer, så det er ligesom det, jeg glæder mig mest til at møde ham igen. Han er jo min bror, så Benny han går hernede. Benny, du ligner lort. Det er bare heroppe fra dig, der kunne du godt ligne en lort. En lort med majs i. Søde majs. Yes. Kan du komme, Brian? Så kan jeg være her. Ja. Altså sådan en direktørtid. Nej, der er jo et par timer til døren åbner jo. Vend hun lige, Brian. Ja, undskyld. Au. Så er Brian kommet til GG Festival. Ja. Har du din computer med? Det er lånt ind af huset. Nå, ja, okay. Jeg gad ikke tage min egen med. Nej, men hvad hedder det? Vi skal bare rigtig have drengerøv hele weekenden. Ja, vi skal så, Kasper. Der er monster. Du har ikke børstet tænder i et stykke tid. Nej, det har jeg ikke. Hvordan kunne du lukke det? Det ved jeg. Jeg gættede bare. Jeg skal virkelig gerne sidde her. Hvorhenne? Ja. Jeg sidder derovre, Brian. Så skal du sidde der ved siden af mig eller sådan noget? Nej, jeg vil gerne sidde her. Men det er da langt væk fra mig. Nej, det er da ikke så langt, gør det. Jo, det er da over for mig. Men så kan vi kigge på hinanden. Ja. Ja, yeah, ja. Yeah. Der bliver nok så meget larm, vi ikke rigtig kan høre, hvad hinanden siger, men... Gør der det? Hvorfor går du så tæt på min mund, Kasper? Undskyld. Det er så mærkeligt, det der. Ja. Der nu var her. Ja, okay. Jeg tænkte på noget. Hvad så? Det var fordi, hvad hedder det, når man er så, du ved, sådan, har lidt ekstra på kroppen, ikke? Ja. Så tænker jeg bare sådan, for eksempel din arm. Ja. Føles det ikke som om, at de er ved at sprække hele tiden? Nej, mine ben gør. Ligesom sådan en pølse, der har fået for meget kød ind i sig.
Nej, men min ben føles sådan, men det er fordi, jeg er det, der hedder dødeligt overvægt. Okay. Altså, jeg er sådan tæt på at dø. Seriøst? Kasper. Hvornår dør du så? Hvad siger du? Det er altså ikke okay, det der. Hvad er ikke okay? Det er lige meget, hvem fanden der, om så er din bror eller din eller andet. Det er fandme ikke okay, du skal spørge om sådan noget der. Spørge om hvad? Om han dør, eller hvad? Nej, hvad fanden, det er fint nok, altså. Det... Men han dør? Det gør han jo. Ja, ja. Det er Kasper. Okay. Men altså, hvornår er det? Du ved ikke, hvornår du dør så? Nej, overhovedet ikke. Altså, jeg prøvede, da jeg var lille, der spillede ånden i glas, ved du det der? Ja, hvor man ånder i glas. Nej, men det er sådan, hvor man har sådan, der er sådan nogle bogstaver på sådan et stykke papir. Og sammen, nå, ja, det der, ja. Ja, og så vender man glas, og så kører det rundt, og sådan, ja. Så når jeg døde. Okay. Så i 96. Okay. Men Det er noget tid siden. Så. Er du død nu? Jeg lugter nogle gange, som om jeg har været død siden 96. Så kan man bare, så er der bare fri afbenyttelse af monster, det er bare som om, at man er i himlen eller sådan noget. Det betyder så ikke, at man skal tage hele tiden. Hvad? Du skal bare tage helt vildt. Jo, det skal man da. Ikke helt vildt, skal også være. Det skal bare bundes. Er det her alle sammen der? Det ved jeg faktisk ikke. Der er flere pakker. Det er bare sådan... Og der er flere. Godt slappet af, ikke? Men så er der bare fri afbenyttelse af monster, som man bunder. Hvad hedder det? Og man, så, som man stadig bunder, men man tænker lige over, hvor meget man bunder. Ja. Jeg tænker op på andre, nemlig. Det er godt. Så tager jeg bare én nu. Én. Kasper, én. Ja, okay. Det er godt. Ja. Det er godt. Hvad? Lanfestens første monster. Hold kæft, den sidder godt fast. Kan du ikke få den op? Skal jeg hjælpe? Nej, jeg kan godt. Brian, er det en brystvort, du har oppe i hovedet der bagved? Asfalt. Asfalt? Ja, det var for da jeg var lille. Jeg stod meget på rulleskøjter, ja. Og så knaldede baghovedet ned i asfalt. Nå, det ligner bare en brystvort. Nå, det kan også godt være, det er det. Det er en ekstra brystvort. det er en brystvort. Gilder det? Ej, du snyder mig, Brian. Ja, jeg gør så. Ja. Det er asfalt. Okay. Det er bare sådan mærkeligt. Ja, okay. Så er Armin og Kip Armin er kommet. Kip Armin. Okay. Man må kun tage en af gangen. Nej, det er kun dig, der har fået det lyd. Har de andre sagt det? Han sagde det sgu da til mig. Han sagde det til mig, mens du var der. Nå ja. En monster, ja, en monster ad gangen. Det er fordi, de er bange for, at jeg drikker dem alle sammen. Så må vi ikke komme ud nu. Armin, er du kold? Armin, er du kold? Armin, er du kold, eller hvad? Åh, det er koldt. Vi kom ind og havde det. Brian, er du blevet stukket med en kniv der? Nej, jeg havde modersmærke om den, da jeg var lille. Ja. Og, hvorfor er der så mange fejl med din krop? Jeg tror, det er fordi... Den er for stor, og du har et padvort i nakken. Og... Min mor er også min søster. Ja. Og min far er min morfar også. Ja. Så måske, hvorfor skal du så tæt på mit ansigt, Kasper? Nå, det er bare, så man kan se dig. Det kan man også. Jeg synes bare, det er mærkeligt. Jeg kan ikke lide det. Nå. Lige nu, så står vi herude og bare lige får noget luft og noget drengerøv og sådan noget. Så ja, det er egentlig bare lige det, der kommer en bil nu. Så yes! Folk er i gang med... Hold nu kæft, Brian. Folk er i gang med at, hvad hedder det, gå ind. De er i gang med at gå ind. Der er et muligt drengerøv, der bare skal ind og drengerøven hele weekenden. Brian, kan du godt lade være? Jeg skal lige se, hvad du filmer. Du skal ikke ødelægge min blog. Nej, det er ikke. Slap på. Ved du egentlig, om Lukas Nielsen, han kommer? Det ved jeg faktisk ikke. Måske. Med din telefon? Det ved jeg ikke. Har du svedt i den? Al dit fedtstof. Det er bare ligget her på bordet. Ah, okay.
Benny, er det dig, der har lavet maden? Mad med Benny? Mad med Benny? Det er ikke dig? Jeg plejer. Så står vi her med Benny. Er det ikke, det er bornholmsk? Ja, det er i hvert fald bornholmsk sang. Her står vi med Benny. Med Benny. Lyder ikke som din mor. Benny! Kom her, Benny! Benny, kom her! Læg dig ned, Benny! Tag bukserne af, Benny! Lyder ikke som din mor. Det er meget, meget, meget højt, synes jeg. Okay. Så har jeg lige fået købt sådan en cap her. Det synes jeg lige er trængt til. Lige til at holde håret på plads. Nu når man ikke er i bad, hvis man står sådan en. Så ja, det er lige en ny cap, jeg har fået der. Så det synes jeg lige skulle se. Yes. Okay, det. Den allerførste år. Jeg husker engang, så var der ikke meget tog. 100? Ja, 100. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Jeg slår altså lige min dyne ud her, sådan noget madras. Du skal ikke ligge her, Kasper. Hva? Du skal ikke ligge her, vi har fået sådan et rum herovre. Nej, det er bare fordi, du sidder sikkert længere op, så det er bare fordi, at jeg er bare lidt bange for mørk. Ja. Så tænker jeg bare, så kunne jeg ligesom folde den ud her, og så kunne du bære mig op, når det var. Okay, jeg skal ikke, Kasper. Du kan da godt bære mig. Jeg kan da godt bære mig. Ja, du kan godt lidt bære mig. Jamen, jeg kan da... Jeg ved ikke, jeg kan godt prøve, men jeg er ikke sikker på, at jeg kan den færdig. Jeg sover her, og så bærer du mig op. Okay, så... Ja, okay. Okay. Ja. Tak. Så du stopper mig, ikke? Så vil det gælde. Bare... Det er lige meget.